Mit navn er Claus, og i dag vil jeg kort fortælle dig om skippersystemets mange muligheder. Selve skippersystemet bygger op omkring den her enhed, som har 9 meter afspærringsbånd i sig. Det vil sige, at der er masser af bånd til at afspærre selv rigtig store områder. Udover det, så er enheden konisk i bunden, og det betyder, at du kan sætte den på en hvilken som helst trafikkejl, der står i trafikken i forvejen. Men hvis nu man gerne vil have mere ud af sit system og gerne vil gøre brug af alt det tilbehør, der findes til, jamen så kan man investere i skipperkejlen, og så har man lige pludselig mange flere muligheder. Det kunne fx være en skraldespand. Det kunne være en dispenser til f.eks. ørepropper. Det kunne være en flaskeholder, så man hele tiden har desinfektionsvæske eller sæbe ved hånden. Udover det, så kan man oven på toppen af selve enheden for eksempel sætte et blink, og på den måde vise folk, at her der er noget, de skal være opmærksom på. Man kan også sætte et skilt på, hvis det er det, man har behov for, og på den måde vise folk, hvad der foregår inden for den her afspærring. Hvorfor skal man så vælge et skippersystem? Jamen det skal man, hvis man har behov for et system, der er alsidigt og som kan tilpasses lige præcis den arbejdssituation, man står i. Det er nemt at bruge, så det er klart vores anbefaling. Husk at dele og like vores video, og så kig på vores kanal for flere videoer.